Yeah, small plant. So when there are small plants around at the mangrove edge, when it's high tide, I think there's a crocodile on the right hand side, on the track. The way the monitor lizard reacted, you come so. By their arms like this. Because it's dry weather, as you can see, the mud has really split. Så føler du mig til virkelig som aktivist? Nu er man bare virkelig som aktivist. Det er faktisk lidt sammen. Ja. Nej, det er flot. Sæt, klister noget i mur, klister noget jord på den. Okay, bare tage noget jord. Vi kommer aldrig til at se, om den overlevede eller. Ever seen it? This one is echo curry. Buta buta. So far, 20 minutes are gone. You guys are doing good job. But if you can have never beat, which is simple. Yeah, same thanks. Hvordan kunne vi grave det bagunder? Ja, jeg tror, det er lidt nemmere. Jeg har det her. Just one moment. Okay. Ja, jeg tror, det skal lidt dybere nu. Så går det. Ja, der er de. Så den har også lidt sådan. Ja, ja. Det er her. Så, ja. Så to der, okay, lad mig have det. Helene, du bare... Jeg tænker mere sådan som dem her. Hvad med... Hello, how? If the tough leaves are... Jeg må lige prøve den der. Ikke kaste sådan med den. Må jeg lige prøve den? Den bliver fuldstændig oversavlet. Ej, der vil jeg gerne prøve den. Der kører sådan rigtigt. Nej, okay. Hold da fast. Prøv at se, hvis man er her, bror.